Jeg arbejdede for få år siden som folkeskolelærer, men var gået lidt i stå og var ikke helt glad for min hverdag længere. Der skulle ske noget andet. Og så en dag, så stødte vi på den her lille notits i avisen Hotel på Indre Østerbro afstås. Vi så et noget bedaget sted, som der skulle gøres rigtig, rigtig meget ved, hvis det skulle blive en god forretning. Jeg tog kontakt til et revisionshus, og min rådgiver Morten kiggede på vores økonomi, og sammen fandt vi frem til et bud, som vores økonomi kunne holde til. Efter et par dage ringede telefonen, mens jeg stod og underviste, og jeg kunne se, at det var den daværende ejer. Jeg tog den, og han sagde, tillykke, du har købt mit hotel. Og så fangede bordet altså. Så jeg kastede mig ud i det, og lærte mig selv at istandsætte. Det er et ydmygt sted, vi har fået banket op. Der er alt det basale, man har brug for, når man rejser på et forholdsvis lavt budget. Jeg nyder at tage imod gæster fra hele verden, og være med til at give dem en god oplevelse i København. Og så er jeg rigtig stolt over at have rykket på min drøm.